Mathilde Kakao Mild har sponsoreret debatten. Helle Thorning-Schmidt. Hvorfor skal folk stemme på dig? Fordi at jeg er den eneste pige. Nej. Undtagen Pia og Lars Løkke. Men, nej, han er dreng her. Okay, tak skal du have for solointerviewet. Hvorfor skal vi stemme på dig? Fordi at jeg er den eneste brune folkepolitiker. Og Bjørker! jeg gør noget. Sådan så de racister, de bare kan dø det i et vist Fint nok, hej. Pia Kjærsgaard. Hvorfor skal folk stemme på dig? Pia lugter sæbe. Okay, tak skal du have. Lars Løkke Rasmussen. Hvorfor skal folk stemme på dig? Fordi jeg er lækker, og jeg går ind for at spise McDonald's. Tak skal du have. Velkommen til debatten. Bliver de nogensinde enige? Eller ikke? Det får vi at se. Ja. Altså, det er det bedste tøj, altså fedt logo og rigtig dejlige lækre jeans, altså man kan bare fylde dem totalt ud, altså de perfekte, køb i Jack Jones, det er det bedste tøj. Velkommen tilbage til debatten. Jeg synes, vi skal snakke om grænsekontrollen nu. Ja, grænsekontrollen, den skal vi ikke have. Alle vil have og folde. Det er bare et spild af penge, og vil I gerne rense os op i røven, når det er, at de kan få... Ja, det kunne faktisk være dejligt. Men ja, ved du hvad, jeg synes, vi skal have grænsekontrol. Vi kan ikke have alle de der perker svin herinde i dag. Jeg synes simpelthen, det er for dårligt. Nu går jeg over BC. Skal du ud og lave dig selv, mand? Skal du ud og lave dig selv, mand? Nej, ikke sjovt! Hej. Vil du også godt have en sød ko til din lækker lille baby? Så ring ind på baby service på 13 12 13 11. Vi ses. Velkommen tilbage til debatten. Jeg går til og fra. Grænsekontrollen stopper jo ikke alle sammen, vel? Nej, men det er vel... Det der terroristangreb! Sølperker! Nej! Lorte perker, mand! Hej, og det er politiets reklame. Gadja, det er bare Nettos, hvor vi ønsker, at du får økologiske varer hver evig eneste dag. Wow. Velkommen tilbage til debatten. Jeg er tilbage. Der ligger et lige over gulv. Luk den dør! Luk den dør! Jeg kan ikke se, når jeg er blind! Er du min mor? Yeah. Det var ikke min mor, jeg kyssede på! Nej! Hej, du kæreste! Jeg synes nu, det var meget hyggeligt. Jeg kunne bare ikke se hvorfor at have det over det hele. Dækker hagen din øjne? Men have det over det hele. Du kan altså, jeg er virkelig blevet træt. Skal vi ikke stoppe for i dag? Nej. Vi skal afgøre det grænsekontrol. Vi vil ikke have grænsekontrol! Okay, vi vil ikke have grænsekontrol, når der kommer sådan en pakke, der skal skødes. Ja. Vi vil ikke. Jo, vi vil godt have grænsekontrol. Nej, vi vil ikke! Det var snødt over. Altså, jeg kan jo godt se, det var en god pointe, altså. Men hvorfor kan I ikke bare gå ud og lande, mand? Jeg skriger over med jer. Hvad synes du, mand? De kommer jo også ind, ikke? Jeg er Pia Kjærsgaard. Jeg er Lars Carter. Hvem er du? Jeg er Lars Løkke. Og jeg er Helle. Ring til mit nummer, altså I kender det ikke. Og der er folketingsvalg snart. Er det ikke rigtigt, Lars Løkke? Og vi ses! Og Lars Løkke, du skriger bare fra den folketing. Det var alt fra folketingsvalget. Jeg er Nasser Carter. Vi ses. Der bliver nok folketingsvalg inden nytår. Hvem skal I stemme på? Det er en svær beslutning. Rigtig. Reklamer! Mathilde Kakao Mild har sponsoreret debatten.